Et lille juvelerfirma får en ny bogholder, og vupti, pludselig femdobler firmaet sin indtægt. Se min beskidte hemmelighed lige om lidt. Og hemmelighederne fortsætter senere i aften, når skolelærere ikke kan holde fingrene fra deres elever. Forbudte forhold 23.10 her på Puls. Programmet præsenteres af skor.dk. Sommerfilmen kl. 22. Du skal bare sørge for at nå hjem. Forbered dig på en uge kys. Rød. Jump. Hop. Og klap. Wonders. Tom Cruise-film hele ugen på TV3. Oh, yeah. Juicy Play er alt det nye fra stjernernes verden. Få de seneste nyheder fra Hollywood og herhjemme. Pakket med videoer, musik, blogs og meget, meget mere på juicyplay.dk. Jeg har et underskud på 5.900 kroner. Kan de stadig tage det tunge ansvar på sig? Jeg kan ikke undvære min bil. Det er gået fuldstændig bananas. Luksusvælden, tirsdag kl. 20 på TV3. En smuk highschool-lærer forfører en af sine elever og tager ham med på en farlig rejse i serien Forbudte Forhold senere i aften. Men først skal der graves skeletter ud af skabet i min beskidte hemmelighed.